Vi står her på et utroligt smukt sted, området mellem Sollerup og Arreskov Sø. Her har I lavet et splinternyt naturprojekt. Hvad er det, I har lavet her? Jamen det, vi har lavet, det er, at vi har restaureret nogle vandhuller, og også lavet nogle nye vandhuller, ligesom det, jeg står ved siden af. Og det har vi lavet til gavn for store vandsalamander, som sådan en krybdyr, der lever her i de her vandhuller. Og de skal have nogle rene, lysåbne vandhuller. Så har vi genslynget Rislebækken, hvor det før var rørlagt på noget strækning og løb i en lige rande. Så har vi nu slynget det, så det har et naturligt forløb. Og en anden del er, at vi har ryddet en masse træopvækst, som har skygget for noget mose. Og det gør så, at vi forventer, at der kommer en masse ny rigkær mosetype tilbage på arealet. Som noget mere vi har lavet, så har vi restaureret eller lavet et nyt fugletårn og lavet en masse formidlingsskilte, så man kan få noget viden omkring området. Lad os gå ud og kigge på det. Ja. Her står vi ved et af de områder, som vi har ryddet, hvor at, der tidligere var fuldstændig tæt krat af pilekrat og lidt asketræer. Og det har gjort nu, at der er udsigt over Arreskov Sø. Men det, der også har gjort, det er, at der er skabt nogle lysåbne forhold. Og det håber vi har en forventning om, at det vil fremme den her naturtype, der hedder rigkær, som er en mosetype. Og den er specielt ved, at der kan være rigtig mange forskellige typer af plantearter, og dertil en masse forskellige insektarter. Og vi ser det allerede her i det her område, og den type natur, den skal ligesom udvikle sig herudover. Men det er særlig vigtigt, at vi holder vegetationen nede, og der ikke er genvækst på arealet. Så vi er meget afhængige af, at de dyr, som går her i området, de kommer til at græsse helt ud til søkanten. Her har vi lavet et nyt fugletårn som en del af projektet, og det gør vi for at formidle både naturværdierne udsigtsmæssigt, men også alle de fugle, der er i området. Og vi har sat noget informationsmateriale op, så man kan se, hvad det er for nogle fugle, som der præcis er knyttet til det her område, og hvad det er, også er for nogle plantearter, som vi har i de her mosetyper. Det må være det perfekte sted at opleve Fyns største sø. Jamen det vil jeg mene. Det er virkelig et godt sted, og man har fået meget bedre udsigtsmuligheder med den her rydning af opvækst og ud mod skoven. Så det kan jeg kun anbefale. Så hvis man hidtil har tænkt, at det egentlig var lidt svært at komme hen til Fyns største sø, så har det her naturprojekt vel også givet publikum bedre adgang til at opleve søen? Ja, det vil jeg mene. Altså udover det er fantastisk at opleve og høre alle fuglene, så er der også kommet meget mere at se på. Der er flere forskellige ting, man kan se på. Og nu her på tirsdag aften, der har I faktisk en tur, hvor man selv kan komme ud og opleve hele det her nye naturområde. Ja, vi har en tur tirsdag aften kl. 19, hvor at man selv skal tage noget med til kaffen, og så serverer vi noget kaffe og fortæller lidt om, hvad det er, vi har lavet, kigger på de planter, der er her, og lytter til de fugle, der er her. Så der er I meget velkommen til at komme og se projektet lidt på nær hold.